Hej og velkommen til kanalen. I dag har jeg sat lidt udfordringer til mig selv. Prøv nu at lade være at rende rundt i hele skoven. Bliv mere forvirret med, hvad det godt er. Så jeg har taget mig det mål at tage en sti og holde mig til den sti. Inden for 100-200 meter på den sti. Og så er det ligesom det drejer sig om at finde nogle motiver der. Der er jo altid motiver, det ved vi jo. Det er bare et spørgsmål, om de er gode eller dårlige. Og det er det næste problem. Men ellers, velkommen til kanalen. Og så sagde jeg vel også lige til jer, I skal huske at abonnere på kanalen. Det gør det helt meget, meget sjovere. Også for mig. Man fandt det, ikke? Så er jeg havnet på en ridesti. Jeg ved ikke hvorfor, det var den kønneste her til morgen. Så har den snor så nemlig dejligt, da man havde græs til siden. En af de ting, man lige skal være opmærksom på, når man kommer, det er jo at kigge den anden vej. Fordi der kan være kompositionen, som man har brug for. Så husk lige det, når I er ude. Jeg har sat mig den udfordring i dag, kun at bruge det her ene stykke her. Skovsti, som jeg har, og to objektiver, og så skal jeg se, hvad jeg kan få ud af det. Jeg regner med, at der er noget her. Det virker meget fornuftigt, det der er her, men man ved jo aldrig. I går var det jo selvkritik, og det var jo sådan set fint nok. Jeg fik et godt billede, og jeg fik et dårligt billede. Det gode, det var det første billedbevis, hvor vi var ude i sumpen. Det dårlige, det var sgu ikke særlig godt. Så det fik jeg heller ikke lov at se det hele. Og det er jo sådan, som det er. Jeg fik jo heldigvis givet mig noget selvkritik. Og så blev det jo ikke vist, for det var simpelthen bare for dårligt. Jeg elsker de her udfordringer, fordi at man bliver presset lidt, og man kommer lidt ud af sin comfort zone. På den måde, at man siger, jamen jeg plejer jo bare at gå videre, hvis der ikke er noget. Nej, nu skal man jo prøve at lede lidt og se, om man kan finde noget og gøre noget ved det i realiteten. Så det er udfordringen for mig i dag, og det vil jeg gå i gang med at kigge på, og se om jeg kan få noget ud af i hvert fald. Det gode ved den her selvgivende udfordring, som jeg har gjort, det er, at man kan ligge sit kameraudstyr, så kan man gå frem og tilbage, og så kan man finde sine kompositioner, som jeg skal bruge. Det, som man kan sige her, som er det gode ved lige præcis den her sti, det er, at vi har alle de her sving dernede af, og så har vi forholdsvis højt græs i siderne. Så det kan godt give noget rigtig godt. Jeg kunne bare godt tænke mig, at der kom noget mere sol. Måske bare nogle solpletter. Thank you.
træstammen. Jeg ved ikke helt, om den kan bruges til noget. Den ligger der i hvert fald en irriterende pind her. Og det er tilladt at fjerne dem. Og videre, inden man tager fotografiet, kan man sige. Der er også blomster her, som også kunne bruges til noget. Men så har vi så det problem med, at bjælken ligger på tværs i billedet. Det er jo aldrig særlig godt, når jeg har linjer, som går ind i billedet, som er stien her. Og så kommer der sådan en bjælke der, som ikke fungerer, fordi så krydser vi jo alle de linjer, som jeg prøver at hjælpe jer med at kigge ind i billedet. Men det var i hvert fald den lille gåtur, så nu prøver jeg lige at se, om jeg kan finde ud af noget her. Men jeg vil tro, at jeg har 2-3 stykker af de her kompositioner, som kunne være spændende at lave. Som jeg sagde i går, selvkritik. Herop. Prøv at se her, hvis jeg lige gør sådan her, så kig på... Ja. Hvis jeg engang her, lige gør sådan her, så prøv at kigge på billedet igen. Og så se, om det ikke gør noget ved det, i forhold til det her. Kan I se det? Man kigger et andet sted hen. Man kigger ikke på det her lille lysområde her. Man kigger faktisk ind i billedet. Det er sådan lidt sjovt at tænke på, ikke? At den lille plet kan gøre så meget. Dødirriterende, men det kan man jo redigere væk. Man kan også prøve at beskære det, men jeg vil også gerne have linjen hernede. Have horisonten der. Filmscores. Og i dag vil jeg lige give jer en lille borgerservice. I dag hører jeg musik fra Star Wars Mandalorian. Det er sådan lidt sjovt, fordi til dem, der kender til Star Wars, så er det jo fremtids sci-fi og whatever. Men musikken herfra er sådan lidt indianeragtig. Så det kan man grine lidt af. Passer godt til, når man går i skoven.
Man bliver rigtig glad, når man, når man kommer gående, og så i en lysning, så står der et, et gammelt, gammelt træ med mos på og det hele. Og så tænker man bare, har man fået et rigtigt objektiv med 35 meter mellemformat til at få det hele med. Og den er sgu svær, den her. Kender det, man har billedet inde i hovedet, og så... Og så er det da bare ikke rigtigt, det der billede der. Det er sgu lidt frustreret. Min udfordring er lidt med træet her, det er jo, at... stadig deroppe af, at det står ikke rigtig alene, vel? Så skal man ud og... Og så er der grene, der hænger ind over, og imod andet den. Det er bare ikke fedt. Jeg var vildt begejstret, da jeg så det, men den her... Jeg ved sgu ikke, hvad fanden skal få det. Nu har jeg prøvet 35 meter, og det fungerer sgu ikke super optimalt. Det vil sige, at hvis jeg kan få 1,5 mm på, så kan der være en chance for, at det kan give noget. Men ellers så, ja, ved jeg sgu ikke. Smil. Jeg tror sgu, at det lykkes. 1,5 mm, og så igennem de her to træer, og så bare kun træstammen. Kort dybdeskarphed, så for at få separeret det fra baggrunden af. Men for den gode side af, hvor der er mos og det hele, så det tror jeg bliver super, super fint. Nu står jeg lige og venter lidt og ser, om der dukker noget regnvejr op eller noget andet lys. Det kunne også være meget fedt. Det prøver jeg lige en gang at vente på. Men ellers, jeg tror det lykkes. Jeg tror det er blevet et godt billede. Filmen i dag, det er at sætte jer selv nogle begrænsninger og prøve at arbejde inden for dem. Det er en enorm udfordrende for en selv og udfordrende for dit fotografi. I stedet for at vi bare render rundt i de her kæmpe, kæmpe skove. Man kan også begrænse til én skov og sige, så er det den, jeg bare går i. Og så er det det. Det hjælper selvfølgelig kun, hvis man laver landskaber eller noget andet, men der er hele tiden et eller andet. Hele tiden et eller andet, man kan fotografere. Det kan være alt fra blomster til træer til formationer til dyr. Og så er jeg jo stadig på Instagram til kritik, hvis der er. Også diskussion omkring mine egne billeder. Det skal man selvfølgelig have lov til. Men man er jo ikke verdens bedste fotograf. Hvis der er nogen, der kommer og tror, de er det, så er man det ikke. Fordi at alle har dårlige dage, alle har gode dage.